Good morning. Good morning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Fuck Donald Trump. Yeah, nigga, fuck Donald Trump. Yeah, fuck Donald Trump. All my friends are vegans, take it slow. Wait for them to force feed you tofu. Girl, I'm Kendrick Lamar, aka Benz is to me just a car. That mean your friends 6 need be up to par. See my standard. Good morning. Good morning. Det er jo ned. Hej. Hej. Ja, exakt. Godmorgen. What? Det er et mysterium. Nå, jeg tror, vi skal til Tine. Ja, det tror jeg faktisk også. Og så står du bare det. Jeg går ind til Tue. Tue! Hej. Tue, jeg har et problem. Men med det ved jeg godt. Han sagde heller ikke godmorgen til mig. Men jeg har allerede en plan. Min konklusion er, at du skal samle et team. Free Team 2.0. Og det er sådan, man beregner solens størrelse ved hjælp af et lys. Pia, kom lige ud et øjeblik. Jeg skal med. Det er de her stoffer her, vi primært skal fokusere på i dag. Er der nogen, der ved, hvad der er specielt ved dem? Ja, Anne-Sophie? Er der en chance for en vegansk? Nej. Og hvis der var, så ville det nok også være en risiko. Daddy! Søren, kom lige med. Rishi, du bliver her. Det er derfor, pigerne kunne mere tøj. Hej med det. Du skal bare lige komme med, Sune. Ja, men nu har vi demokrati. Det synes jeg, vi må stemme om. Kom nu bare med, Sune. Så er vi bare diktatur i dag. Now we will do a walk and talk. You have to talk about Donald Trump or Martin Luther King. Dream Team 2.0. I will come. Vi ses, Jelle. Keep going.
lige høre her, coach. Jeg kan lære alle elever at danse, ikke? Men der er ingen, der kan gøre det lige så godt som jeg kan. Jeg kan altid give det et forsøg med at lære den løs, hvis du foran, og så kan du give at lære det. Jeg tror bare, jeg går hjem og spiller noget af de andre. Altså, min søsters mand har en kusine, hvor dens hund har en bror, som der er hund, og hendes passer er altså sammen med Martin Jørgensen. Og der var engang, jeg spillede fodbold sammen med Martin Jørgensen, og selvfølgelig, jeg vandt jo, fordi jeg var bedre end ham. Ja, I skal lige komme med. Ja, vi kommer. Er det Martin Jørgensen, der kalder? Jeg kommer! Kan vi godt stoppe nu, Susanne? Ved I, hvor mange indbyggere der er på Burkina Faso? Nej. Det tænker jeg nok. Løb videre. Susanne, kom lige med. Jeg kommer nu med det. Husk, løb videre! Godt. Erik sagde ikke godmorgen. Skandaløst. Ligesom Trump. Nå, hvad laver I så i dag? Ikke lige nu, Karl. Det er meget vigtigt, det her. Very important. Ja, det lyder da bare rigtig godt. Så må jeg lige lære at være lidt. Godt så. Okay, så vi har altså brug for en eller anden form for en køreplan. Jeg synes, vi skal lave en communication exercise, så vi kan få gang i sproget. Jeppe, det tænker jeg et godt tidspunkt. Hvad med en Kahoot? Jeg har allerede lavet en. Kan vi ikke bare gå op på X kontor, og så kan han spise noget vegansk eller noget giftigt? Det var næsten det samme. Come on, let's go. Det her må I ikke gøre derhjemme. Hvad filen laver du her? Bare rolig, jeg skal nok gå nu. Nå, men skal vi ikke bare se at komme i gang? Hallo? Oh my god. Der er nogle ting. Jeg skal ned til Tue. Ja, lad os gøre det. Vi ved simpelthen ikke, hvad vi skal gøre. Vi har prøvet alt. Ja, det finder vi ud af i morgen. Så laver jeg en ny plan der. Godmorgen. Ej, det går da slet ikke, det der. Sådan, det var bedre. Jeg synes virkelig, det er sådan lidt efter os andre, så vi kommer lidt forsinket. Godmorgen. Nej, ikke. Er det nu? Action.
Tue, vi ved simpelthen ikke, hvad vi skal gøre. Vi har prøvet alt. Prøv lige vent. Action! Hallo, en action! Det er et mysterium. Man kunne se mig der. Action. Ej, jeg var ikke klar. My name is Sule O. Jensen, and I'm Jed Frank. What a